Velkommen til podcasten Træner, en podcast af trænere for trænere. Velkommen til podcasten Træner, en podcast af trænere for trænere, hvor jeg i dag er jeres vært, Emil Fuglsang, og jeg er så heldig at skulle snakke med min partner in crime på den her podcast, Martin, hvor vi i dag skal snakke lidt om det her med, hvad man kan lære undervejs i sin rejse som træner, eller hvad man kan lære af at gøre, så forskellige stops rundt omkring. Ja, så først og fremmest velkommen til Martin. I kender ham jo en lille smule fra eventuelt at have hørt nogle af de andre afsnit, men Martin, vil du ikke bare lige sådan kort lige fortælle om dig? Jo, det gør jeg lige. Jeg er jo uddannet fysioterapeut, og også uddannet personlig træner. Det har efterhånden været en del år, begge dele. Så har jeg lavet en hel masse forskellige ting. Det tænker jeg, det vender vi tilbage til. Og lige nu, der sidder jeg og arbejder som fysioterapeut på en klinik i Randers. Jeg arbejder som personlig træner hos Styrk i Randers, og så driver vi to Health Lab, hvor vi uddanner fremtidens personlige trænere og diverse andre også. Ja, alle der vil lytte. alle der vil være med på rejsen. Ja, præcis. Ja, og kan man sige, at det der jo sådan var tanken i dag, altså fordi at, vi kunne jo snakke i øst og vest om alt muligt i forhold til personlig træning, men for at konkretisere det sådan en lille smule, men også for at give et lille billede af dig, så er planen ligesom, at vi skulle snakke lidt omkring det her med, hvad man sådan ligesom kan lære af forskellige stop på sin rejse som PT'er. Så jeg tænker, at vi sådan, spoler sådan en lille smule tilbage, og så starter sådan, jeg vil sige, ikke sådan den totale begyndelse, men prøver sådan at starte sådan, kan man sige, der hvor i hvert fald din trænermæssige del sådan begyndte. Så kan du ikke lige prøve at sætte lidt ord på, da du sådan ligesom finder ud af, at du skal ikke gå fra, kan man sige, at det er bare sjovt at træne, til at du skal være træner. Er der sådan et punkt, du sådan kan huske, hvor at det var der, det sådan gik op for dig? Ja, det er svært sådan lige at pinpointe nu. Det er jo mange år siden, så skal jeg lige skrue de små grå tilbage til 2016, sådan noget i den dur. Man kan sige, jeg begyndte på fysioterapeutstudiet tilbage i 13 og savnede noget mere om træning. Jeg synes ikke, at det, der var om styrketræning, var fyldestgørende, og derfor så begyndte jeg så på en personlig træneruddannelse, mens jeg gik på fysstudiet. Det var så også der, vi lærte hinanden at kende. Og vi blev færdige i 15. Ja. Og i 16, der havde jeg fornøjelsen af at have en praktik inde på ortopædkirurgisk afdeling i Aarhus, hvor at jeg arbejdede med knæopererede. Og den ene af de her knæopererede var en pige, der dyrkede noget elitesport. Nu vil jeg ikke afsløre for meget i forhold til noget GDPR, nogle forskellige ting. Men hun havde i hvert fald ødelagt sit knæ. Hun var omkring 18, 19 år, 20 år måske. Efter vi havde lavet det her genoptræningsforløb for hende inde på universitetshospitalet, så aftalte vi, at hun kunne begynde som personlig træningsklient for mig i et lille bitte træningscenter ude i Rigskov, hvor at hun nærmest ikke betalte noget for det, og jeg betalte nærmest ingenting i husleje, så på den måde så gik det jo egentlig meget godt. Men da jeg kunne se, hvor meget det betød for hende og hendes proces med at få noget ordentlig styrketræning og få sat sig nogle mål, som ikke kun handlede om et knæ, som var gået i stykker, men også handlede om generel styrke og det at kunne tage sin første pull-up og sin første armbøjning og sådan nogle ting. Der blev der ligesom tændt en ild i mig i forhold til, at det der med at hjælpe andre med at blive stærkere og se anderledes på sig selv, det er ret fedt.
Og så arbejdede jeg selvfølgelig videre med det. Men jeg havde altid også lidt en tanke om, at jeg skulle arbejde med elitesport. Ja. Og det var også en af grundene til, at jeg ville tage personlig træneruddannelsen. Men det var der, det gik op for mig, at jeg gerne ville arbejde med klienter, altså en til en, i stedet for... Ja. Så det vil sige, hvis vi sådan, bare lige spoler sådan en lille smule tilbage, altså da du tager PT-uddannelsen, så er det primært på grund af sådan, vil sige, afsavn til, kan man sige, det træningsfaglige aspekt i fysuddannelsen, mere end det egentlig handler om sådan, hey, jeg skal ud og træne andre. Ja, altså det var ikke med henblik på at blive bedre til at træne selv. Det var en bonus, men det var med henblik på måske at kunne lave noget inden for fysverdenen, der havde med træning at gøre. Ja. Måske ud og være fys på et fodboldhold, eller noget andet elitesport, hvor at træning er en stor del af det. Ja, så det starter meget... Altså, kan man sige, det starter meget elitesportsorienteret, ja. Sådan generelt, for der både, kan man sige, sådan rent fysmæssigt, men også, kan man sige, da du så begynder at tænke, okay, men det her med træning, det skal være en lidt mere sådan fast del i sig selv. Helt sikkert. Ja. Og hvad bliver så næste stop sådan i den rejse? Fordi nu, så finder du, kan man sige, ud af, at kan man sige, at det her med sport, eller det her med træning, kan man sige, godt kan være en sådan selvstændig arbejdsting. Det behøver ikke kun at være en del af sådan fysarbejdet. Hvad gør du sådan ligesom derfra? Fordi så har du så det her ene forløb med hende her pigen. Hvad gør du sådan for, kan man sige, ligesom at komme videre derfra? Jamen, i løbet af det næste halvår derefter, mens jeg træner med hende, der begynder jeg at lede efter steder, hvor at jeg kan arbejde som personlig træner. Jeg har det her lille center i Risskov, men det er ikke stort nok eller godt nok til rigtigt at kunne lave en træningsforretning dernede. Så jeg begynder at lede efter andre steder, hvor jeg tænker, at det her kunne det være fedt at arbejde. Jeg snakker med en bred palet af centre og trænere og møder mange folk i træningsbranchen i Aarhus, som er, hvor jeg arbejdede på det her tidspunkt. Og der bliver jeg så enig om at starte med at arbejde i Fittersund, efter jeg bliver færdig som fysioterapeut. Det gør jeg i januar 17. Og kort tid efter her, så begynder jeg så at arbejde en stilling op hos Fittersund i Aarhus. Og det bliver så en kombinationsstilling, sådan som jeg husker det, altså hvor du både har noget rent fysarbejde, og du så også har noget rent PT-arbejde, eller hvordan? Nej, det er ren PT og receptionsarbejde og hold og alt muligt. Arbejde i et fitnesscenter. Ja. Ikke noget med fys, fordi det var jeg sgu blevet lidt slukket på igen. Okay. Efter at have været i praktik og have snakket med forskellige folk. Ja. Der brændte gløden ikke lige så meget, som den gjorde i den træningsfaglige del. Ja. Uden at vi sådan skal dykke alt for meget ned i det, altså sådan, fordi jeg tror da også, det har udviklet så meget, skal man sige, sådan, altså den fysuddannelsesmæssige de senere år, men var det, altså blev det for tungt sådan manuelt på det tidspunkt, eller? Altså uddannelsen? Nej, men eller sådan selve arbejdet sådan på den anden side blev det, hvad var der gjorde sådan, at det blev for fjernt på en eller anden måde? Det blev meget, enten så skulle du arbejde med ældre i det offentlige, eller også så skulle du stå og være slave på en klinik, på en eller anden stor fysklinik, hvor at du bare skulle have folk igennem. Det var det, som jeg frygtede på det her tidspunkt. Ja. Og der gav personlig træning mig jo en mulighed for at have nogle længere forløb med folk, som var motiveret for at komme, og hvor man havde en time til at påvirke dem positivt hver gang. Og det er mig væk noget andet end 20, 25, 30 minutters konsultationer. Helt bestemt, det tror jeg i hvert fald også. Min erfaring er også ved at snakke med flere fysioterapeuter gennem tiden, at det er virkelig en åbenbaring eller en helt ny verden, det der med lige pludselig at opleve, okay, jamen, det er ikke kun de der 20-25 minutter, du kan rent faktisk have en time sammen med folk, og det er, som du siger, virkelig noget andet, man kan nå, når man arbejder med folk i en time frem for 20-25 minutter, hvor sådan, okay, hvad er det største problem? Hvad kan vi lige gøre her for lige sådan at samle skårene og på en eller anden måde give dig et eller andet med hjem, du så kan prøve at gå hjem og lave, som du alligevel ikke kommer til at lave, når du så er kommet tilbage om en måned og sådan noget. Altså, der er altså noget mere plads til en procesorienteret tilgang, når man har en time sammen med folk. Helt sikkert, og der er meget mere frihed i det, fordi
jeg kunne få lov at lægge det i det, som jeg havde lyst. Hvis jeg ville arbejde med relationen, så gjorde jeg det. Hvis jeg ville arbejde med periodisering, så gjorde jeg det. Hvis jeg ville arbejde med styrkeløft, så gjorde jeg det. Mm. Der var frihed til at dykke ned i nogle faglige ting, hvor at man bliver lidt mere bundet i forhold til den problemstilling, som du bliver sat over for som fysioterapeut. Så kommer folk, og så har de ondt i knæet eller ondt i skulderen, og så skal du fikse det så hurtigt som muligt, i stedet for så godt som muligt. Ja, det bliver sådan en problemløsningsmaskine på en eller anden måde. Præcis. Og det tiltalte mig ikke på det her tidspunkt. Det var ikke, fordi det ikke inspirerer mig at hjælpe andre, jeg er også vendt tilbage til det, men det giver mig meget mere personligt at få lov at dykke i dybden med et emne, hvor jeg kan få lov at nørde det en lille smule mere. Det kunne jeg med styrketræning og med personlig træning på det her tidspunkt. Men hvis vi sådan, altså nu skal det jo ikke lyde som om, altså nu kan det hurtigt blive sådan en skræmmekampagne om, og, altså i forhold til at gå ind i uddannelsen som fys, og der er jo virkelig mange sådan givende ting jo, også ved der er mange forskellige måder, man kan bruge det til at arbejde på den anden side. Men hvad tror du, kan man sige, hvis vi sådan skal lige sådan tage kan man sige, de positive briller på, hvad tager du sådan med, kan man sige, eller hvad tog du med i hvert fald der til at starte med fra din fysuddannelse, som du ligesom sådan virkelig kunne bringe med ind i dit trænerarbejde? Det, som man virkelig får med sig fra fysiuddannelsen, det er en rigtig, rigtig god forståelse af anatomien og biomekanikken. Mm. Det er ikke... Det afhænger meget af, hvilken praktik du har været i, hvor praktisk du er orienteret i forhold til det. Men rent teoretisk, så får du en super god grundforståelse for anatomien og biomekanikken og sygdomslære og fysiologi på grundniveau og sådan nogle forskellige ting. Noget pædagogik også, og det her med at kunne skelne skidt fra kanel i forhold til litteratur, altså evidens og videnskab og forskellige ting, og arbejde med en, i citationstegn, evidensbaseret tilgang. Ja. Det får man med sig. Så når man går ud på den anden side, så kan man optage viden på et højere niveau, end man ellers ville kunne. Altså, det giver sådan et solidt fundament, kan man sige, for at gå videre, og så opsøge måske mere sådan noget lidt mere nichet, hvis man kan sige. Præcis, og man får fornemmelsen af, at det er ikke så kompliceret at arbejde med folk, der har ondt forskellige steder, som man måske tænker, hvis ikke at man har den her forståelse for anatomien og skadesforståelse generelt. Ja. Så kan man få lov at gøre lidt flere ting med træningen, hvis man har sådan en grundforståelse. Det tror jeg helt klart også. Altså sådan min oplevelse er også det her med, kan man sige, at når man har en større sådan anatomisk og biomekanisk forståelse, så jeg ved ikke, om man kan sige, at man bliver mindre bange for skader, eller man bliver mindre bange for problematikker, fordi at, kan man sige, at man har en bedre forståelse af, hvordan sådan tingene spiller sammen, så kan man sige, at det her med, at man har ondt i knæet, jamen det betyder, altså sådan, så hvis man ikke rigtig har den der basis, så kan man godt hurtigt blive sådan, okay, ondt i knæet, det bliver jeg nødt til at holde mig væk fra, det er ikke noget for mig, det må jeg hellere sende et andet sted hen. Men når man lige pludselig har den der sådan faglige ballast, så man lige pludselig godt begynder at nuancere, hvad er ondt i knæet, og man tør måske i højere grad, kan man sige, at prøve at arbejde sig ind i det, i stedet for, kan man sige, at gå udenom det. Præcis. Og det tror jeg virkelig, kan man sige, altså er sådan en stærk overvindelse, eller hvad kan man sige, som man kan opnå igennem kan man sige, den type af viden. Ja, altså vores en legende af en underviser på uddannelsen, som underviste os i sygdomslære, som jo er alt med sygdom og alt med skader. Og han var kirurg nede på Skyby, som lå lige ved siden af uddannelsen. Kan vi name drop et eller andet? Ja, Frank De Pauli. Ja. Det er hårdt at kalde ham tosset, men han var en speciel fyr. Super, super fagligt dygtig, og jeg er næsegrus af veneration for den mand, fordi det der med at kunne undervise på en uddannelse, hvor man kommer løbende op et kvarter forsinket med en cola i hånden, i hvide træsko og fuld operationsoutfit med blod på bukserne, for at undervise en flok fysioterapeutstuderende. Det synes jeg sgu egentlig, det er meget fedt. Det gav meget autenticitet til hans undervisning. Jeg vil også sige, det er også meget rart at vide, hvor blodet det kommer fra. Det er ikke bare sådan, om det var en forelæsning, jeg havde inde ved siden af sådan lige her før. Nej, han kom direkte ned fra thorax kirurgisk, altså hjerte- og lunge medicinsk afdeling dernede. Og han sagde altid til os i undervisningen, og han råbte det, og han kastede med tuscher og alt muligt andet, råbte,
I skal kunne jeres basale anatomi og fysiologi. Hvis I kan anatomien, og I kan fysiologien, så kan I alting. Fordi det vil forklare alle problemstillinger med skader, med ortopædkirurgi, altså med bevægeapparatet, men også, hvis man ved, hvad problemet er med Parkinsons, for eksempel. Jamen, hvis du kan din fysiologi, så kan du også forklare, hvorfor at Parkinson er et problem. Så på den måde, hvis du virkelig er god til anatomien, og du virkelig er god til fysiologien, så kan du virkelig komme langt. Det bliver sådan virkelig basisen for rigtig meget for forståelse. Ja, og hvis ikke at du har det, så kan folk bilde dig alt muligt ind, som du måske ikke kan sortere i. Ja. Men hvis du kan det andet, så har du godt fundament, og det er det, som du får med, synes jeg, fra fysiuddannelsen. Der er masser af plads til forbedring, der er masser af huller, der skal fyldes ud bagefter med praktisk erfaring og videredannelse, men grundforståelsen, den er ret god. Ja. Hvis vi så får du så det her job i Fidersund og begynder ligesom at bygge en karriere, hvor du bliver nødt til at mixe lidt på kryds og tværs imellem både noget hold og noget reception og det at lave PT på gulvet og sådan noget. Hvad kan man sige, du sådan, hvad føler du sådan, du lærer i den periode? Altså sådan, hvor er det, du bygger mest på henne der? Det er rigtig meget service. Ja. Klientpleje og medlemspleje. Det at kunne gå på gulvet i et center og snakke med folk, og også smalltalke, men også at instruere en hel masse mennesker. Altså sådan meget bred palette. Nogle ældre, og nogle unge, og nogle, der har brug for det ene, og nogle, der har brug for det andet. Ja. Fordi det var ikke alt sammen et halvt års træningsforløb. Det var faktisk det var ikke ret meget af det, der var det på det tidspunkt. Nej. Der havde jeg måske en håndfuld klienter, som havde nogle længere træningsforløb. Så jeg lærer rigtig meget i det her med kommunikation og med service, og hvad det vil sige at være professionel. Ja. Måske mere end det rent træningsfaglige, hvor jeg udvikler mig mest her på det her tidspunkt. Så det er mere, kan man sige, det er relationelt, og det er serviceorienteret sådan i det, der rykker noget der. Det er jo også noget, vi, kan man sige, tidligere har snakket om jo det her med, kan man sige, hvor meget den del, den fylder, altså sådan i arbejdet. Ja, helt vildt, og man kan sige, at det giver jo også pote, at jeg er så meget på gulvet, som jeg er, og jeg laver alle mulige ting. Jeg gør rent og rydder op, og har lange aftenvagter og alt muligt andet. Men det giver jo så også pote, fordi at jeg begynder at få mere og mere at lave som træner. Ja. Og jeg ender med faktisk i løbet af det år, fra januar 2017 til november-december 2017, at blive en af de bedst sælgende trænere i kæden på det her tidspunkt. Ja. Og vinder også årets træner i Fidersund-kæden som sådan en intern pris det år. Sandsynligvis baseret på salg. Ja. Så det der med at lægge sig i selen og så få arbejdet noget op, det får jeg så i løbet af det første år. Og det er jo virkelig et testament til det der med, især hvis man vælger at gå ud og være, kan man sige, PT'er i sådan et kommercielt center, hvor meget det betyder at være et genkendeligt ansigt i et center. Altså, så kan det godt være, kan man sige, at de der timer på receptionen ikke er, kan man sige, det, der putter allermest brød på bordet, men det kan det så blive indirekte, kan man sige, fordi at du ligesom bliver en, folk har en relation til, og der er altså bare noget større chance for, at folk de køber ind der. Ja, og det er jo både internt og eksternt, kan man sige, fordi en relation er jo ikke kun til klienterne eller medlemmerne. Det er jo også til dine kollegaer, folk, der skal henvise til dig, og blive venner med de andre receptionister, og vise dem, hvad man kan, og lave træningsprogrammer til dem gratis, og til holdinstruktøren også. Fordi så når holdinstruktøren de får en forespørgsel, hvem sender de dem så til? De sender dem til dig. Hvis du er gode venner med fysioterapeuten, du er gode venner med diætisten, du er gode venner med centerlederen. Alle de her relationer gør det bare nemmere at opbygge en forretning over tid. Altså, det er det, som man i Business Danmark vil kalde netværk. Ja. Men det er bare, det handler om at være den, som folk de går til. Det er jo sådan en top of mind ting, præcis. Altså, kan man sige,
at hvis du har en løbende relation, og du har en løbende påvirkning af nogle mennesker, jamen, så vil der også være en større chance for, kan man sige, du ligger højt i deres tankehierarki i det øjeblik, de bliver spurgt ind til det. Og det handler jo selvfølgelig ikke om, kan man sige, at man skal ud og manipulere med folk, fordi det er jo ikke tanken, det skal jo komme fra et oprigtigt sted i en eller anden grad. Men, altså, fordi det handler jo ikke om at gå ud og så prøve at manipulere en centerchef til, at nu skal jeg være favoritten her, men det handler mere om, kan man sige, det der med, at man bliver vældigt, man bliver en del af noget, og man bliver en, som, kan man sige, folk har med i deres tanker på en positiv måde. Ja, præcis, og det var jo heller ikke sådan noget med at gå rundt og kysse røv og komplimentere chefen hele tiden, men det var også det der med at tage nogle af de sure chancer. De vagter i sommerferien, hvor de andre, de holdt ferie, jamen, så gik jeg og gjorde rent i et tomt center, og så Tour de France på storskærmen. Altså, og det er en del af det. Det var noget af det, ikke? Ja. Men også det her med altså, den gamle, som jeg læste mig til, da jeg startede som PT'er, den simple markedsføringsplan er 2 trin. 1, du skal gøre et godt stykke arbejde, og det er det vigtigste. Nummer 2, du skal lade folk vide, at du gør et godt stykke arbejde. Ja. Så hvis jeg godt vidste, at jeg var god til det træningsfaglige, jeg var god til at lave træningsprogrammer, men der ikke var nogen, der vidste det, så er det jo ligegyldigt. Ja. Så det der med, at jeg fik lov at vise det for chefen, og jeg fik lov at vise det for mine kollegaer, mine holdinstruktører, mine receptionistkollegaer, jamen, så ved de, at det, jeg laver, det er godt. Ja. Og når de gør det, jamen, så lægger du i banken, og så på et tidspunkt, så betaler det sig. Ja. Enten direkte eller indirekte. Ja. Hvor lang tid er du der, inden du hopper videre? Jamen, det er jo lidt op og ned, fordi at jeg kommer jo tilbage til Fidersund. Men i løbet af min uddannelse som fysioterapeut, der har jeg afsøgt muligheden for at komme i udlandspraktik. Ja. Og jeg vil gerne til USA, for jeg har altid drømt om at arbejde med amerikansk sport på en eller anden måde. Om det var basketball eller amerikansk fodbold, eller hvad det var ikke så vigtigt for mig. Men jeg havde i lang tid fulgt med i, hvad de lavede i USA. Problemet som fysioterapeut er, at den uddannelse, som vi har i Danmark, ikke er godkendt eller anerkendt i USA. Og derfor så kunne jeg ikke komme i udveksling, mens jeg studerede. Det besluttede jeg mig så for at prøve bagefter. Så efter jeg var færdig med uddannelsen, så ville jeg i praktik alligevel. Og jeg fik noget sparring med vores gamle mentor, Christoffer, som var din og min underviser på PT-uddannelsen. Og han kom med nogle forslag til nogle steder, hvor man kunne søge en praktikplads. Så jeg søgte en praktikplads, eller 2 eller 3, i løbet af efteråret 2017. Og det ender så med, at jeg får den her praktikplads fra 1. januar 2. januar 2018. Så i slutningen af 2017, der stopper jeg som personlig træner i Fidersund, og jeg opsiger min lejlighed i Aarhus, og jeg stopper som fysioterapeut på det fodboldhold, jeg er tilknyttet ved siden af på det her tidspunkt, og rykker det hele op med teltpæl, og så tager jeg et halvt år til USA. Og så står den på sport. Så er det sport. Jeg ender med at komme i praktik hos noget, der hedder Cressy Sports Performance, som er et meget specialiseret privat træningscenter, som arbejder med baseballspillere. Så omkring 80% af klientellet i det her træningscenter er baseballspillere fra high school til Major League, altså det højeste niveau. Ja. Og hvordan kommer du ind der? Er det bare ved, at du bare har sendt en uopfordret mail til dem og spurgt, eller har du noget kontakt ind? Eller? De har et internship-program, hvor man kan søge internship. De har 3 hold om året, og der er 5 pladser per hold, eller sådan et eller andet. Ja. Så jeg smider en mail, og tænker ikke rigtig over det, og så får jeg besked om, at jeg er iblandt finalisterne. Jeg tror, der var 20 finalister eller sådan noget, hvor vi så skulle til en samtale. Normalt så har de jo sådan noget 200 ansøgere per hold. Ja. Så jeg er blandt de sidste 20 der, og så kommer jeg til en samtale, og jeg snakker med Tim, som bliver min overordnede i Cressy. Og så efter nogle ugers ventetid, så får jeg det så at vide der. Så det er egentlig bare
og kalde den ind fra højre, og så prøve lykken. Ja. Så det er jo sådan, det kom i stand. Okay. Og så kommer du derover. Bliver du så bare kastet direkte for løverne, eller hvordan starter det op derovre? Vi har 2 timers introduktion den første dag, og så skal vi i gang med at have klienter. Og så kører det bare? Så er det bare afsted. Altså, det er ikke helt rigtigt, for vi havde også ret meget forberedelse op til, vi skulle afsted. Okay. Så der var en masse online pensum. Der var blandt andet et øvelseskartotek på omkring 850 øvelser, som vi gerne skulle kunne udenad, inden vi kom. Med alle mulige funky navne. Og der var også en masse online uddannelse, som de har lavet, som vi også skulle igennem. Men det der med at lære centret at kende, og lære kollegaerne at kende, og vende sig til at tale et sprog, som ikke er ens modersmål. Ja. Det var 2 timer, og så var det bare i gang. Ja. Så. Og så var det fuld kalender, eller? Ja, det var 6 dage om ugen. Ja. Var som regel i centret fra 8 morgen til 8 aften. Med undtagelse af lørdag, hvor man kun var der fra 8 til 14, og så fri søndag. Det må man sige, det er en slags timer. Det var bare derudad. Og det er jo det gode ved at tage afsted alene og uden nogen forpligtelser. Fordi jeg synes jo, det bedste sted, jeg kunne være, det var i det træningscenter. Jeg synes, det var super spændende. Det var det, jeg brændte for. Ja. Så det at være der, var jo derfor, jeg var taget afsted. Ja. Så jeg følte ikke, at det var for meget. Det var nogle lange dage, men hvad skulle jeg ellers lave? Ja, det var, kan man sige, du havde ligesom dedikeret dig til, det var det, der skulle ske. Præcis, og jeg havde jo ikke nogen omgangskreds derovre, ikke nogen venner eller familie, der skulle tage hensyn til, ikke nogen kæreste, der skulle have opmærksomhed i løbet af de her arbejdsdage. Så det var jo bare 12 timers center, og så hjem og lave mad til næste dag, og så afsted igen. Ja. Og hvordan føler du, at du rykker dig mest sådan, i den periode, du er her, eller du er derovre? Jeg rykker mig enormt meget på rigtig mange parametre. Det er suverænt den fedeste oplevelse, jeg har haft professionelt. Fordi også personligt er det også deroppe af. Der er måske lige noget med et bryllup og et barn, som overhaler, men ellers så er det godt på den måde. Ja, det er lidt heldigt. Men i forhold til, hvordan jeg udvikler mig, så udvikler jeg mig enormt meget personligt i forhold til, at det der med at være afsted hjemmefra og være alene, så er der ikke nogen forventninger til dig i forhold til, hvem du skal være, og hvem du har været tidligere. De aner jo ikke, hvem personen Martin han er på det her tidspunkt. Så jeg er bare mig selv og interesserer mig for de ting, jeg interesserer mig for, at bruge tid på det, som jeg gider at bruge tid på. Ja. Så jeg lærer mig selv rigtig godt at kende, og så er det jo også hårdt at være afsted alene. Og jeg holdt jo fast i min kære kæreste, nu hustru, i hele den periode, uden at hun kom over og besøgte mig, eller jeg kom hjem og besøgte hende i løbet af et halvt år. Så vi lærte hinanden at kende også i det. Men fagligt, der rykker jeg mig enormt meget på min forståelse af arbejdsmoral, for de arbejder bare hårdere i USA. Altså tænker du sådan, kan man sige, i professionelt arbejde, eller tænker du sådan sportsligt arbejde, eller begge dele? Ja. Begge dele. Altså i sporten, der er forberedelse, styrketræning, konditionstræning osv., det er en meget større ting, end det er herhjemme, hvor hvis man spiller professionel fodbold, så møder man op til fodboldtræning, og så er der måske noget styrke ved siden af. Men derover der er der en off-season, og der arbejder alle stenhårdt i den off-season også. Rent professionelt, som træner, jamen det var jo sådan noget med, at hvis vi havde en klient på gulvet, det kunne godt være 1,5 times træning, så længe du har din klient, eller 2 eller 3 klienter, som vi kørte simultant med det setup her, så må du vente med at gå på toilettet, og du må vente med at tage en pause. Og sådan det. Det er service. Du er der jo for at servicere folk, ikke? Og folk de betaler en masse penge for at være i det center der. Ja. Så du har bare knippet ballerne sammen, og så knokle videre. Og når der er tomt, og du ikke har noget at lave, du ikke har nogen kunder, så kan du tage din halve times pause. Du kan gå ud og slå en streg, eller du kan gøre rent. Ja. Det der med at sidde og dangdere den over i hjørnet, eller kigge på sin telefon, det var no-go. Ja.
Men det kommer jo vel også, kan man sige, altså det er jo et højspecialiseret sted, og altså super professionelt, altså og for dem, der ikke lige kender det, så det er nok også vigtigt, kan man sige, at understrege, det er jo ikke, kan man sige, der hvor den menige mand går hen, altså det er ikke billigt at være altså i det her center. Det er for professionelle sportsfolk, og det er også derfor, kan man sige, vi er jo oppe i et prisleje, hvor, kan man sige, det skal også være derefter. Og det er jo også derfor, man kan sige, man ser jo ikke, kan man sige, i samme grad noget lignende i Danmark. Altså. Nej, ikke det setup, som de har her. Det gør de ikke. Sådan for lige at skabe lidt kontekst, så Eric Cressy, som er ligesom ham, der har lagt navn til foretagendet, han er i dag Head of Performance, altså chef fysisk træner for New York Yankees, som er den fjerde mest værdifulde sportsorganisation i verden, efter Real Madrid, Barcelona og Dallas Cowboys eller sådan noget. Ja. Så det er virkelig en af de tunge drenge, der har startet det her op, og som kører det her. Og det betyder også, at de folk, som kommer ind af døren, og som vi træner med, jamen det er folk, der har kontrakter på 20, 25, 30 millioner dollars om året på det her tidspunkt. Det er ikke bare hvem som helst. Nej, det er også her, at Serena Williams, som trænede op efter sin graviditet, for eksempel. Altså, det er nogle tunge spillere, der kommer her i det her center. Og det betyder jo selvfølgelig, at man skal performe som ansat også. Ja, og det er der en forventning om. Præcis. Og også, at det er vores ansvar som praktikanter, at centeret står snorlige, at vægten er på plads, at der er gjort rent, at der er støvet af, at tingene de er, som de skal være i slutningen af dagen. Ja. Og der er du er der et halvt år. Og er der sådan, kan man sige, er der sådan nogle sådan bestemte sådan, kan man sige, trin, du sådan skal igennem undervejs i den her periode, du er der, eller er det bare, kan man sige, en hel masse arbejde med nogle mentorsamtaler undervejs, eller hvordan er sådan setup'et? Det er en hel masse arbejde med nogle mentorsamtaler undervejs, men jeg føler jo, at jeg arbejder mig opad, fordi de første par måneder, så er man bare nobody. Ja. Altså, så starter du fra bunden af, og det er ligegyldigt, om du har en baggrund som fysioterapeut, eller om du bare kommer ind fra gaden. Altså, det har de ikke nogen holdning til. Men jeg får så senere lov til at lægge programmer selv, og have mine egne klienter, som jeg laver personlig træning med, hvor det ellers var sådan noget åben gruppe, det vi kalder semi-privat træning, hvor folk de kommer, og så kan man rådgive dem undervejs i træningen. Ja. Ja, så til at starte med, så kan man sige, så er du egentlig altså bare tovholder i en eller anden grad, kan man sige, eller den, der sådan står for den praktiske gennemførsel, men har egentlig ikke rigtig noget at sige sådan, i forhold til det, men så får du mere og mere at sige undervejs. Ja, præcis. Med nogle specifikke klienter, som jeg får gode relationer til, og som jeg gør et godt stykke arbejde med, så får jeg lov at gøre mere og mere. Ja. Og jeg ender også med, jeg tror til den første evaluering, der fik jeg at vide, at jeg var en lille smule doven. Og til den sidste evaluering, der fik jeg at vide, at jeg var en arbejdshest. Okay. Og det var det største skulderklap, som jeg kunne få, fordi at efter den første evaluering der, så var jeg godt nok noget nedslået. For jeg synes jo egentlig, at jeg havde arbejdet ret godt. I forhold til danske standarder havde du givet en god gas. Jeg havde givet en rigtig god gas. Jeg gjorde jo mere, end jeg gjorde derhjemme. Ja. Men det var det der med altid at være i bevægelse i de timer, du var i centret. Du var altid i gang med det ene eller det andet, udover lige frokostpausen. Jeg gjorde rent, og jeg vaskede op, og jeg rensede toiletter, og jeg gjorde det hele. Og jeg havde 3, 4, 5 klienter på samme tid, som jeg løb rundt imellem. Ja. Så på den måde, så knoklede jeg også røven ud af bukser. Ja. Og når vi så var færdige med at arbejde, så var centret lukket, og i den time efter arbejde, så trænede vi. Ja. De fleste af os i hvert fald. Imponerende nok, at I overhovedet kunne have overskud altså til det. Altså sådan. Præcis. Og det var jo også, når jeg kigger tilbage på det, så var det jo både noget af det hårdeste, men det var også det bedste. Fordi, hvad er federe end at arbejde med træning, og så træne en hel masse? Ja, altså. Men det gør jo nok også meget det der, man kan sige, man er et miljø, hvor man er sammen om at gøre det, fordi jeg tænker også, når man bruger så mange timer i et træningscenter, så bliver det jo også, kan man sige, ens primære relationer ligger jo så også dernede. Ja, det gør det, og især for mig jo. Der var jo nogle af mine medpraktikanter, som var fra området, og som havde familie og kærester og alt muligt andet. Og de blev da ikke hængende fredag aften og trænede. Nej. Det var bare mig og ham, jeg boede sammen med, som også var et
Det var en mand, der havde arbejdsmoral. Jason, som jeg boede sammen med der. Ja. Han kunne fandme mig knokle også. Så ham lærte jeg en hel masse af. Og så er der jo alt det, hvad skal vi sige, det nørdefaglige med skulderspeciale, rygspeciale, hoftespeciale, som var det, som man arbejdede meget med baseballspillerne. Ja. Der var forståelse af core-træning, der var vejrtrækning, biodynamik, eller biomekanik nok nærmere, hvor at det var på et niveau, som jeg slet ikke havde hørt om før, og hvor man bliver introduceret lige så stille, og det fattede jeg jo heller ikke på det tidspunkt, og det er også noget, som jeg er blevet ved med at arbejde med efterfølgende, men man blev virkelig introduceret for nogle koncepter, som ikke var på radar herhjemme, så rent fagligt på den måde udviklede jeg mig jo også mega meget, og fik mega meget blod på tanden i forhold til at tage træning i et niveau op. Ja. Og jeg tror også, jeg endte med at skrive sådan en lille note til mig selv i slutningen af praktikken, at nu skulle jeg hjem, og så skulle jeg være med til at løfte niveauet for træning i Danmark op til det niveau, som det var her i USA. Ja. Hvordan det så lykkedes, det kan vi altid diskutere. det kan jo være svært ene mand at løfte den byrde der. Løfte hele byrden. Ja. Men det vil sige, kan man sige, at altså, så, da du kommer hjem fra USA, så er det i høj grad, kan man sige, arbejdsmoral og, kan man sige, og faglighed, at du sådan tager med derfra. Og da du så kommer hjem, så er det tilbage til Fit og Sund. Der sådan, mærker du en tydelig forskel på, kan man sige, kan vi kalde det den arbejdsmartin, der tog afsted inden der var i Fit og Sund, og så den arbejdsmartin, der kommer hjem, da du vender tilbage derfra. Er der sådan en markant ændring i, hvordan du begynder at gøre tingene? Ja, det er der. Jeg er meget mere struktureret. Jeg har aldrig været specielt struktureret i mit arbejde, eller i mit studie og mit liv generelt. Jeg er lidt en løs kanon, sådan personlighedsmæssigt. Men det der med at få puttet ting i nogle kasser, og have et ambitionsniveau for den måde, jeg gør tingene, det har ændret sig ret radikalt i løbet af det halvår der. Så der begynder jeg virkelig i mine træningssessioner og forberede mig grundigt, og have en fast struktur for, hvordan jeg gør tingene, og så plads til variation i den struktur. Det er sådan en form for træningens svar på militæret, du lige har været i, lige inde og have et halvt år, hvor du lige er blevet rettet til, og man lige har lært, hvordan skoene de skal stå pusset, og tøjet er foldet, når det er, man skal være klar. Ja, præcis, og du møder altid op i en renvasket t-shirt og sådan nogle forskellige ting, ikke? Ja. Det var jo en del af det. Og så den anden del af det, det er jo også, at efter jeg kommer hjem, så bliver jeg prikket på skulderen af Jeppe, som er din af mine gamle overordnede, og så bliver jeg spurgt, om jeg vil være med til at undervise hos Health Lab, sammen med dig og vores andre kollegaer på det her tidspunkt. Ja. Og det ændrer jo selvfølgelig også noget i forhold til mit arbejdsliv, på en eller anden måde. Altså, tænker du sådan, kan man sige, i forhold til noget selvopfattelse i det også, eller? Ja, også det, men også bare lavpraktisk. Altså, så kommer der lige pludselig weekendarbejde ind. Nå, ja, på den måde. I øst og vest. Ja. Og en masse forberedelse og fordybelse i forhold til de emner, man skal undervise i. Ja. Men så, altså hvad sker der sådan, hvis vi sådan skal prøve at tage tiden derefter, hvis du kommer tilbage til Fit og Sund og begynder at genoptage dit PT-arbejde, har du stadigvæk samme grad af blæksprutte-funktion, da du kommer hjem, eller bliver det mere ren PT i den periode, eller hvad sker der der? Det bliver markant mere ren PT, fordi at jeg har jo et kundegrundlag, fra tidligere, som jeg vender tilbage til, nogle af dem, og så begynder jeg meget mere at arbejde med ren PT, med bootcamps, og så har jeg selvfølgelig stadigvæk nogle hold, men jeg er ikke ret meget i receptionen mere på det her tidspunkt. Nej. Men jeg er kun i træningscentret på det her tidspunkt. Ja. Vi skal helt frem til corona, før at det ændrer sig. Ja. Bliver det sådan næste stop på din rejse? Er det der, da vi sådan rammer corona, eller har vi? Ja, altså vi knokler jo afsted der i 2018 og 2019, inden det så rammer, hvad er det, i 2020, ikke? Ja, starten 2020, ja. Hvor der jo sker en hel masse forskellige ting, synes jeg. Uddannelsesmæssigt, der går vi fra at køre vores
PT-hold, som jeg selvfølgelig også lige skal finde mig til rette i, til at vi også udvikler det her fys-PT-koncept, hvor vi laver en træningsuddannelse til fysioterapeuter, som jeg er primus motor på. Ja, og der, altså for dem, der ikke sådan lige er helt med, så kan man sige, så snakker vi i HealthLab-regi her, hvor kan man sige, at vi går fra at have en PT-uddannelse, der kører 2 gange om året i Jylland, til at lige pludselig så er der også en PT-uddannelse på Sjælland, og der bliver så koblet den her PT-fys-del på, som du jo så er primus motor for. Præcis, og vi begynder at jeg bliver trukket med ind i nogle forskellige relationer i den europæiske brancheorganisation også, hvor jeg er med i Italien på konference, jeg er med i Madrid, og jeg altså er med... det er i sammenhæng med det, vi kalder European Active. Ja, Europe Active, som er brancheorganisationen for det træningsfaglige. Der er jeg med rundt omkring, og ender også med at sidde i et ekspertpanel til det, der hedder ISM, International Standards Meeting, som foregår i København i november 2019. Hvor vi skal snakke en masse om, hvordan vi kan udvikle personlig træning og standarder og sådan nogle forskellige ting for uddannelserne. Ja. Og så der i foråret 2020, så lige pludselig så slask, så lukker det hele jo. Og gør det sådan, kan man sige, sætter det nogle ting i gang for dig i forhold til, kan man sige, sådan at reevaluere, kan man sige, hvordan du gør det hele, eller hvad der skal ske fremad, eller hvad sker der sådan ligesom for dig der? Jamen, jeg finder ud af, hvor usikker min privatøkonomi den er. Fordi den måde, jeg er ansat på, giver mig ikke en fast løn, hvilket også gør det svært at få den refunderet, altså fra min arbejdsgiver. Få noget hjælp. Ja, præcis. Altså corona-hjælpepakker og alle de forskellige ting. Så jeg får ikke en ret stor indkomst under nedlukningerne, hvilket jo så gør, at jeg begynder at kigge på alternativer. Så jeg ender med at arbejde som supporter i en tech-startup, som jeg overhovedet ikke har noget at gøre med min kompetenceområde. Men jeg havde en kontakt der, som så supplerer min indkomst. Ja. Og så lige så stille, så også i privatlivet, så går det op for os, at vi nok gerne vil have et hus, og vi vil gerne have nogle børn på et tidspunkt, og sådan nogle forskellige ting. Og så kan jeg godt se, at det er svært at gøre det, mens jeg er ansat på den måde, som jeg er ansat på. Ja, det, altså kan man sige, fuldtids PT, især kan man sige, i sådan en selvstændig sammenhæng, kommer bare med en vis grad af usikkerhed. Det gør det, helt sikkert. Der er nogle økonomiske overvejelser, man skal have sig, og man skal have en forventningsafstemning med den bedre halvdel i forhold til, hvordan man skal køre det, fordi hvis jeg skal have 2 eller 3 aftener om ugen, hvor jeg arbejder, så kræver det jo så, at min bedre halvdel tilsvarende ikke har det. For ellers så kan det jo ikke hænge sammen, hvis der skal hentes børn og alt muligt andet. Ja. Nu er min bedre halvdel, hun er sygeplejerske og har skiftende arbejdstider, så jeg kan godt se, at det kommer ikke til at fungere, det her. Og så jeg skal finde ud af, hvordan kan jeg strikke det sammen, så jeg stadigvæk har PT, men så jeg ikke er så udsat. Og så er der jo forskellige forretningsmodeller. Vil du være selvstændig og køre med en online forretning? Vil du køre bootcamps, hvor du har en større timeomsætning? Eller skal jeg begynde at komplementere min indtægt med et andet arbejde? Og der ender jeg med den sidste mulighed her, hvor at jeg så tænker, jamen, så har jeg noget deltids PT, hvor jeg er selvstændig et par gange om ugen, eller et par dage om ugen, og så arbejder jeg jo som fys på en klinik de resterende timer. Og det ender det med, at jeg tager det skift tilbage i, det må være sommeren 2021, hvor jeg får muligheden for at arbejde på en klinik i Aarhus, i stedet for at arbejde i Fittersund, som jeg så stopper i her. Så du vælger ligesom at sige, at nu vil du gerne have noget mere sådan sikkerhed i det, og det vejen dertil, det bliver så, kan man sige, det her med en fysklinik, eller at komme ind på en fysklinik. Er det noget, kan man sige, sådan, altså når du kigger på det i dag, jeg ved jeg godt, altså, vil sige, du er jo stadigvæk i det, sådan, er du glad for, at du, kan man sige, valgte at gå den vej? Både og. Jeg har lært enormt meget sådan fagligt af at være på den klinik, fordi at mine kollegaer var enormt dygtige fagligt, og jeg har fået nogle muligheder. Arbejdet blandt andet hos Badminton Danmark, og også været sådan lidt løst tilknyttet DBU af nogle omgange.
Og de muligheder havde jeg ikke fået, hvis ikke jeg havde arbejdet på klinikken. Men set i retrospektiv, så tror jeg måske, at jeg ville have lagt flere kræfter i at arbejde en selvstændig forretning op. Men lige på det her tidspunkt, der havde jeg en eller anden idé i mit hoved om, at det var nu, jeg skulle købe et hus. Og hvis jeg skal købe et hus, og jeg skal låne penge i banken, så skal jeg have en fast indkomst. Så siger banken, at der skal være noget sikkerhed. Præcis. Og det er der ikke, hvis du begynder at starte fra bunden af med en selvstændig forretning. Nej. Så jeg besluttede mig for at gå den anden vej, for at kunne nogle af de ting i privatlivet, som jeg gerne ville på det her tidspunkt. Og det bliver jo nogle gange så lidt gynger eller karuseller, kan man sige, at man bliver nødt til at sige, okay, men så kan det godt være, at man opgiver lidt et sted for at få, kan man sige, noget et andet sted. Ja, præcis. Og der er det vigtigt, at man afstemmer med sig selv, hvad der er vigtigst for en. Vil du helst have din eget træningscenter, eller vil du helst have dit eget hus? Ja. Var det, der var valgmulighederne på det her tidspunkt. Ja, det var jo den kalkyle, du jo ligesom stod i der. Der kan det jo se ud på alle mulige forskellige måder for folk, og der tror jeg også, altså sådan noget, vi også har snakket om tidligere, det der med, kan man sige, at turde tage nogle chancer, mens man har friheden lidt, eller kan man sige, det du også gjorde med at tage til USA, inden at det hed hus og børn og sådan noget. Men det der med, at man i hvert fald i sådan en træningsmæssig sammenhæng tør kaste sig ud i nogle ting og være sådan lidt, nu kalder det at være ung og dum, det behøver det jo ikke nødvendigvis at være, fordi at man skal være dum i den sammenhæng, men det der med, at altså, hvis man skal tage de der chancer, der er virkelig, kan man sige, en stor mulighed, der ligger, mens man er lidt yngre. Der ved jeg ikke sagt, at man ikke også godt kan gøre det, når man er ældre, men der er lige pludselig bare nogle andre perspektiver, man ofte bliver nødt til at tænke ind, hvorimod, kan man sige, når man er start midt 20'erne. Nu kommer jeg til at lyde sådan totalt gammelfar-agtig, sådan, lev livet, mens du stadig kan. Men altså, det er bare det der med, kan man sige, der er nogle muligheder der, altså for sådan at kaste sig ud i nogle ting, og vi har jo bare et sikkerhedsnet i Danmark, der gør, kan man sige, jamen skulle det altså gå lidt dumt, jamen så kan man stadigvæk komme tilbage fra det. Ja, det er sjældent, man ender som hjemløs, fordi at man er mislykkedes med en forretningssag. Ja. Men så nu her, det er jo så der, hvor, kan man sige, nu nærmer vi os der, hvor, kan man sige, hvor du er nu, hvor du så, kan man sige, har det her sådan halvtid som PT og halvtid på fysklinikken. Hvordan, når du sådan kigger tilbage sådan på den her rejse med de her sådan stop, du sådan ligesom har været igennem, er der sådan noget, kan man sige, du sådan lægger mere vægt på end andet? Både og. Det, som jeg jo synes, når vi sådan sidder og snakker det igennem, det er jo, at jeg har lavet mange forskellige ting. Der er mange af stederne, jeg ikke har været i mere end et par år. Og det er jo både en styrke og en svaghed. Jeg vælger at se det som en styrke, fordi at jeg er den overbevisning, at man skal have et bredt perspektiv, før man kan specialisere sig. Altså en pyramide er også bygget med den bredeste del i bunden og den smalleste del i toppen. Og ved at have den her brede erfaring og have prøvet mange forskellige ting, har arbejdet på en fysklinik og har arbejdet i et almindeligt fitnesscenter, har arbejdet i højt specialiseret træningsmiljø og har taget uddannelser i ind- og udland, og har arbejdet med undervisning både på PT-siden, men også har haft fornøjelsen af at undervise på SDU, og også delvis stå for en uddannelse selv, jamen det har bare givet sådan en bred forståelse, som gør, at der er meget at bygge ovenpå. Ja. Og jeg vil stadigvæk sige, at jeg ikke er specialist i noget, selvom jeg snart har været i træningsbranchen i 10 år. Det er næste år, vi har jubilæum. Du og jeg, sådan fra PT i hvert fald. Ja. Det går stærkt. Det gør det. Og jeg er stadigvæk ikke specialist i noget, synes jeg. Jeg synes bare, at jeg har en rigtig solid base, fundament. Ja. Hvad fylder mest for dig den dag i dag? Fordi nu har vi jo snakket lidt om, kan man sige, du har både været, kan man sige, i noget af det her sådan lidt brede, lidt mere kommercielle, og kan man sige, men det har altid været med sådan, kan man sige, et fundament i det her sådan det sportslige. Hvad fylder mest for dig den dag i dag, både hvis vi både tager, kan man sige, på et arbejdsmæssigt plan, men også, kan man sige, et interessemæssigt plan?
Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at elitesportsdelen er faldet lidt i baggrunden, fordi det ikke fylder så meget tidsmæssigt og økonomisk i min hverdag, som drømmen var, at det skulle. I dag der har jeg fornøjelsen af at være fysisk træner for Randers HK's første holds dame håndboldhold. Og på den måde, så får jeg stadigvæk lov at beskæftige mig med det, som jeg startede med at interessere mig for. Jeg havde også fornøjelsen af at arbejde med det her badminton på elite-niveau, hvor jeg også fik stimuleret den her interesse. Men der var også en kraftig skillevej i det for mig tilbage i 22, må det have været, hvor at jeg får et jobtilbud. Ikke sådan, at jeg kommer til samtale, men jeg faktisk får et kontrakttilbud fra en dansk Superliga-klub, som jeg har søgt et job hos. Hvor at jeg vælger at sige nej tak til det jobtilbud. Og det gjorde jeg af personlige og økonomiske årsager, hvor at jeg kunne simpelthen ikke se, hvordan det skulle hænge sammen med det, jeg gerne ville i privatlivet med børn og hus, og så det timeantal og den økonomi, som der var i det fra fodboldklubben af. Og der var jeg nødt til at kigge mig selv rigtig grundigt i spejlet, og overveje, hvad mine værdier er, og hvad mine mål er. Hvem er det, jeg gerne vil være? Og der fandt jeg ud af, at det er vigtigere for mig, hvem jeg er som privatperson, end hvem jeg gerne vil være professionelt. Ja. Og der takker jeg jo så nej til den her drømmestilling, som det reelt set var. Og beslutter mig for, at når det ikke kan lykkes her på det niveau, så kommer det sgu nok ikke til at lykkes. Nej. Med, at jeg kan leve det liv i privatlivet, som jeg gerne vil, og arbejde med elitesport fuldtid i Danmark på det niveau, som jeg gerne vil. Og det er jo virkelig sådan, jeg ved ikke, om man kan kalde det en pointe, men jeg synes i hvert fald, det er, kan man sige, noget relevant at tage med, fordi jeg tror, der er rigtig, rigtig mange, der altså, for eksempel starter med at læse til fys, eller læser idræt, eller sådan noget, der har sådan en idé om, kan man sige, hvis man synes, den her træningsverden er spændende, at sådan, du kan være fedt at komme ud og arbejde med elitesport, og det er slet ikke, altså, nu skal jeg ikke sidde og knuse alt for mange drømme, altså, fordi det er ikke, fordi det er umuligt. Man bliver også bare nødt til, kan man sige, at have den her forståelse af, at en ting er at kunne arbejde med det, men en anden ting er at kunne leve af det. Altså, og der er en klar sådan, forskel på de to. Ja, eller leve med det. Ja. Altså at leve af det og leve med det, det skal ses i kontrast, fordi du kan godt leve af det, men det kræver jo så, at du afpasser dine andre omkostninger og arbejdsforpligtelser, eller forpligtelser i det hele taget, til det, som det kræver at arbejde i elitesport. Og at dem, som jeg kender personligt, der arbejder i elitesport på allerhøjeste niveau, der har de enten selv valgt ikke at få børn, fordi at de ikke kunne få det til at hænge sammen, eller også så har de en bedre halvdel, som trækker en kæmpestor del af læsset derhjemme. Ja. For at få det til at løbe rundt. For sådan som det er lige nu, i dansk elitesport, og sådan som jeg ser det i hvert fald, så kan du ikke både have en stor rolle derhjemme, og have en fuldtidsstilling i elitesport, fordi at det er ikke 8-4. Det er aftener og weekender, og træningslejre, udenlandsrejser, alle mulige andre ting. Det er meget sådan sporadisk arbejde, kombineret med meget intenst arbejde. Ja, præcis. Og sene aftener, og det der med, at du ikke er hjemme til aftensmad og hver dag. Ja. Og du er op før, at børnene skal i skole og sådan nogle ting. Kombineret med, at det så heller ikke er verdens bedste økonomi, men sådan generelt så bliver præsenteret for. Nej, præcis, fordi det var noget andet, hvis nu, at du bliver stukket 50 eller 60 lapper i hænderne som fys eller som træner på de her ligahold. Og det kan det godt være, hvis du er den ledende, at du gør det. Men sådan som jeg hører det rundt omkring, så er det ikke der, vi ligger. Så kunne min bedre halvdel jo vælge at sige, så arbejder jeg ikke, og så støtter jeg bare dig
Ja. Så kan det godt være. Men det der med, at vi begge to, igen, skiftende arbejdstider, er nødt til at arbejde 30 plus timer, og med skiftende arbejdstider og sådan nogle ting, det kommer bare ikke til at fungere med privatlivet og med børn og med de forpligtelser, som vi så har. Vi kunne godt have valgt at gøre det på en anden måde, have et mindre hus, vente med at få børn et par år, men det var så den overvejelse, man måtte tage på det tidspunkt, hvor vi var. Ja. Så kan man sige, altså det der sådan, kan man sige, kommer ind sådan senere hen i den her proces, det bliver jo så i høj grad, kan man sige, den her afvejning med, at det lige pludselig, kan man sige, ikke handler om kun, hvad vil jeg gerne rent karrieremæssigt, men som jeg hørte dig sige, det er sådan lidt mere, hvad vil jeg gerne i et lidt større perspektiv sådan af livet. Det er fuldstændig rigtigt. Og det er jo et begreb, som er meget oppe i tiden. Work-life balance. Som det så smukt hedder. Hvor man skal finde ud af, hvor ligger balancen henne i forhold til, hvor meget man skal være derhjemme og sit privatliv, og hvor meget man skal være på arbejde. Ja. Og man kan sige, at jeg er overhovedet ikke overbevist om, at jeg har fundet en work-life balance, fordi at, du ved det også, vi arbejder jo rigtig meget, enten fokuseret eller ufokuseret med nogle mails eller nogle sms'er eller et eller andet, der lige skal besvares. Ikke? Så vi arbejder jo stadigvæk rigtig meget mere end det der 8-16. Men nu kan jeg godt sidde i det hus, som vi har købt, og jeg kan hente min søn fra dagpleje 4 ud af 5 dage om ugen, og har mange weekender sammen med ham og sådan nogle ting. Så på den måde, så føler jeg jo, at der er balance i det, selvom at det nok godt kunne være mere optimalt i situationstegn. Men tror du ikke også, at det har været, kan man sige, nu ved jeg godt, at du siger det her med, kan man sige, du fik lønnet til, eller du sagde nej til drømmejobbet og sådan noget. Men tror du ikke også, kan man sige, at at der har lagt meget læring i det her med, kan man sige, du har været ude og prøve at makse ud ude i USA og kørt de her 80 timers uger, og du har, kan man sige, prøvet at få tilbuddet omkring det, altså sådan om at komme hjem og så og gøre det herhjemme, så kan man sige, at tror du ikke, kan man sige, der jeg forestiller mig i hvert fald, er der ikke en eller anden sådan grad af forløsning, kan man sige, i det, kan man sige, at du ligesom har været igennem det der? Jo, helt sikkert. Man kan sige, jeg har altid frygtet at komme ud på den anden side, og så kigge mig selv i spejlet, når jeg er 50 eller 60, og hvor jeg så ikke har gjort de ting, som jeg gerne ville. Altså, at man så står og fortryder en hel masse, og tænker, at jeg ikke har fået det ud af livet, som jeg gerne vil. Og man kan sige, at jeg fik clearet den første af mine store målsætninger relativt tidligt med den der USA-tur. Ja. Og så fandt jeg ud af, at det, jeg havde brug for fra elitesporten, på det her tidspunkt i hvert fald i mit liv, det var anerkendelsen af det arbejde, jeg havde lavet op til, som så ligger til grund for jobtilbuddet. Og det der med, at der var en klub, der valgte og gerne ville have mig, uanset om jeg så valgte det til eller valgte det fra, men den anerkendelse, det var nok mere den, jeg var ude efter, gik det op for mig. Ja. Og det betyder ikke, at jeg ikke kommer tilbage og gerne vil arbejde med elitesport senere, men der er lige nogle andre ting i livet, jeg gerne vil først. Ja. Og det er ikke noget, som kan udsættes. Var det i hvert fald ikke for mig. Nej. Men hvis vi sådan skal vende tilbage, nu har vi været sådan lidt på sådan en filosofisk detur omkring de store spørgsmål i livet. Hvis vi sådan prøver sådan at komme tilbage sådan lidt, kan man sige, på det træningsmæssige plan. Hvor føler du sådan, kan man sige, at du er henne nu sådan i, kan man sige, din ren sådan arbejdsmæssige udvikling? Hvor føler du, at, kan man sige, at det punkt, du har lagt dig på nu, hvor udvikler du dig der, eller hvor føler du, at du udvikler dig henne der? Man kan sige, der hvor jeg ligger nu, det flugter stadigvæk meget godt med det, som var min målsætning, da jeg var på vej hjem fra USA. Det der med at ville løfte niveauet for det træningsfaglige herhjemme. Nu gør vi det jo så bare forhåbentlig igennem de uddannelser, som vi kører, og som vi kommer til at køre fremadrettet. Og mit fokus ligger på at udvikle den del, vores undervisningsprodukter og den forretningsmæssige del af det, som er grobund for at kunne påvirke så mange mennesker som muligt.
det er jo noget, vi sådan gentagende gange altså også sådan har snakket internt om, jo lige netop det her med sådan at tænke det som ringe i vandet. Altså kan man sige, at den mulighed, vi har med sådan en uddannelsesinstitution, det er, kan man sige, kan vi gå ud og så uddanne 100 gode trænere, der så alle sammen har 100 klienter igennem, jamen så er det mange tusind mennesker, vi lige pludselig, kan man sige, har gjort en positiv forskel for på den måde. Lige præcis. Og på den måde, så flugter det, vi gør nu, stadigvæk enormt meget med det, der har været mit erklærede mål, og det, der giver mig mening, rent træningsfagligt. Men jeg skal da være ærlig at sige, at der er andre ting, der er trådt frem foran det der med at hele tiden skulle være forrest i forhold til at blive klogere og være ekspert-tynd. Nu vil jeg hellere hjælpe folk med at få fundamentet, og igen det her tilbage til at være en god generalist, i stedet for at være en specialist. Ja. Så nu der er målet, at vi skal facilitere, at specialisterne kan få lov at komme til ord, og få lov at påvirke dem, som vi har igennem vores uddannelser. Ja, så kan man sige, så du har tænkt dig meget sådan, som, kan man sige, altså starten på din rejse har været meget med fokus på, kan man sige, hvordan bliver jeg den største specialist inden for det her med sportslig træning, hvor at nu er perspektivet, det er lidt bredere og mere generelt. Det er det, og der vender vi jo tilbage til et ordsprog, som jeg også hørte dig citere på et tidspunkt, og jeg vil bare lige høre, og nu vender vi den lige nemlig, fordi der er det her ordsprog, der hedder a jack of all trades. Vil du fuldføre den? Ja, altså jeg plejer jo at sige jack of all trades, master of none. Og det, som folk de glemmer ved den udmelding, som hvis vi lige skal oversætte den en gang, det er, at hvis du er god til mange ting, semi-god til mange ting. Ja, hvis du er rimelig god til mange ting, men du er ikke mester i en specifik disciplin. Det fulde ordsprog hedder jo faktisk a jack of all trades, but master of none prøv lige en gang til. A jack of all trades, a master of none, but it's better than master of one. Så det der med, at man kan også blive for specifik. Ja. Og det i den rolle, som jeg føler, jeg udfylder lige nu, både med mine patienter i klinikken og mine klienter med PT og vores studerende på uddannelsen, der er det bedre for dem, at jeg er lidt mere generel, end jeg er for specifik. Ja. Og hvis jeg var mere specifik, eller hvis de har brug for noget mere specifikt, jamen så ved jeg, hvor jeg skal sende dem hen. Ja. Og jeg tror generelt, at det er noget, sådan mange oplever, kan man sige, altså sådan, når man er længere tid i den her træningsverden. Jeg synes i hvert fald også, at jeg kan genkende det for mig selv, den her tanke med, kan man sige, at da jeg sådan ligesom startede op, det her med sådan, gerne vil være specialist, og gerne vil være, altså sådan, så var det så måske ikke sådan, så meget, sådan, kan man sige, sådan, sport, sådan, men det var mere sådan, kan man sige, det her med sådan, altså styrke og styrkeløft og sådan noget, der sådan har fyldt meget for mig, men det der med, kan man sige, at man havde meget sådan en idé om, at det handlede om at være, kan man sige, den store specialist, som alle ville komme til, hvor at, kan man sige, når man har været i det i den tid og den mængde, som vi har, det synes jeg også på et tidspunkt, man finder ud af, kan man sige, hvor stor en værdi der så også er i at være en god generalist. Altså ikke bare være generalist, men være en god generalist. Altså, men det kan man jo lige netop, kan man sige, vende tilbage til, når man har været ude og, kan man sige, og lært nogle af de der specialiseringer, så kan man lige pludselig begynde at åbne op for, kan man sige, at være god for det der, sådan, det der brede perspektiv. Så det er slet ikke fordi, kan man sige, jeg er stadigvæk også tilhænger af, kan man sige, også når vi uddanner folk, altså det der med, at folk finder ud af, jamen, hvad er det, jeg er rigtig god til, og så er det der, man prøver at lægge sit udgangspunkt til at starte med. Men jeg tror lige netop også, som du har oplevet, og som jeg har oplevet, på et eller andet tidspunkt, så lærer man også, kan man sige, at vende den der rundt og finde ud af, kan man sige, jeg kan ikke bare blive ved med at søge mod den her bjergtop, eller toppen af pyramiden, hvis vi skal gå tilbage til det billede, du har brugt tidligere, at på et eller andet tidspunkt, så kan man sige, så er jeg så langt op mod toppen af pyramiden, at så er der altså ikke særlig mange at snakke med. Altså sådan, og så bliver jeg altså også nødt til at komme ned og så finde balancen et eller andet sted. Så kan det godt være, at jeg har set udsigten fra toppen, men altså sweet spottet er nok sådan et sted midt imellem.
Ja, det er det jo. Det er jo generelt, og det er jo også en generel tematik. Dem, der har været på vores uddannelser, de vil kunne genkende den her gråskala, som jeg altid snakker om, med at der er ikke noget, der er sort-hvidt. Du skal ikke enten være generalist eller specialist. Du skal være et sted midt imellem. Du skal have en god generel forståelse for en bred palet af emner. Det er jo bare fordi, at jeg er fysioterapeut, så har jeg jo også taget uddannelser inden for kost. Jeg har også taget uddannelser inden for konditionstræning. Jeg har også taget uddannelser inden for sportsspecifik træning. Og behandlingsteknikker. Og alle de her forskellige ting, det gør jo, at jeg kan snakke med, når der kommer en ind ad døren, uanset om det er på en klinik eller i et træningscenter, at de så kommer med en eller anden case, der skal løses, så har jeg en bred forståelse, et bredt perspektiv på den person, der kommer ind. Og så har jeg selvfølgelig nogle ting, jeg er god til. Og hvis de så flugter tilpas overens, jamen så hjælper jeg den her person med. Hvis personen står med et problem eller en udfordring, hvor at jeg ikke er den rigtige til at løse det, så ved jeg også, at jeg skal sende personen videre. Jeg har blandt andet arbejdet med... Jeg har arbejdet med jeg arbejdede med 2 klienter på samme tid, som er den største vægtmæssige udsving imellem 2 individer, jeg har arbejdet med. Jeg havde en pige, der havde anoreksi, som vejede 40 kilo. Jeg havde en mand på 180 kilo. Dem trænede jeg ikke i samme, men de kom lige efter hinanden i løbet af en træningsdag, ikke? Og skulle gå fra den ene yderlighed til den anden. Begge de 2 tilfælde, der var jeg ikke kvalificeret til at snakke kost med dem. Selvom de begge 2 tydeligvis har mega meget brug for at snakke kost. Og det betød, at jeg kørte de her forløb sammen med min kollega, som var diætist og psykologer ved siden af. Fordi at det, jeg var god til, var ikke specialiseret nok. Nej. Men jeg kunne hjælpe dem markant bedre inden for mit emne, end de andre specialister kunne på det her tidspunkt. Ja, jeg tror også, kan man sige, det, at man selv har prøvet at nørde og specialisere sig inden for noget, det gør jo også, kan man sige, i en eller anden grad, at man også kommer til at kende sine egne begrænsninger bedre. Altså sådan, så hvis man er sådan meget, altså hvis man udelukkende, kan man sige, prøver at være i det der generelle plan, og bliver en kæmpe generalist, og bliver sådan en, kan man sige, der får en idé om, om jeg kan lidt af alt, jamen så lige pludselig, så kan man sige, så bliver det sådan lidt, man kan ikke helt se skoven for bare træer, fordi man sådan, jeg kan jo lidt af alt. Så når man, altså det der med sådan at komme ud og prøve virkelig at specialisere sig inden for noget, det tror jeg også, det skaber et andet udsyn i forhold til, kan man sige, og så at være en bedre generalist. Ja, altså den som jeg altid vender tilbage til, den metafor, jeg taler meget i billeder, når jeg underviser. Det ved jeg ikke, om folk de har lagt mærke til, hvis det det tror vi begge 2 gør. men den metafor, jeg altid bruger, det er en, jeg er blevet fortalt med, at i takt med, at vores viden vokser, så skal vi se på vores viden som en ø i havet. Så i takt med, at vi lægger mere jord eller sand på øen, jamen så vil kysten omkring også blive bredere. Og kysten, det repræsenterer alt det, som vi ikke ved. Så i takt med, at vores viden vokser, så vokser vores viden også om det, vi ikke ved. Ja. Man bliver klar over, at Gud, jeg kunne også vide mere om det her, eller om det her, eller om det her. Ja. Men det gør jeg ikke. Så kan du hele tiden udvikle dig i en eller anden retning. Og det gør jo så også, at det er et super interessant felt, vi er i, fordi der er ikke nogen afgrænsning på, hvor klog man kan blive, hvor meget man kan vide. Du kan lære hele livet, du kan lære 2, du kan lære 3 hele liv, hvor du bare kun fokuserer på at gå i skole og lære ting, og du kan blive ved med at lære nye ting. Ja. Der er bare inden for træningsverdenen. Ja, fuldstændig. Så er der måske noget, der er kost, der er måske noget, der er adfærdspsykologi, og der er måske noget, der er biomekanik, der er noget, der er sygdomslære. Men alle de her enkelte emner, det er jo livsværk i sig selv. Ja. Altså, det er det jo. Så på den måde, så vil jeg sige, at det er også det, som gør, at man bliver ved med at være nysgerrig, og føler, at man bliver ved med at kunne udvikle sig. Og det gør, at det er interessant at arbejde med. Også fordi vi har med rigtige mennesker at gøre, og rigtige mennesker, som får det bedre, forhåbentlig, af det, som vi hjælper dem med. Ja. Er det en anderledes måde, at ilden brænder på, hvis vi skal bruge det billede den dag i dag, end hvor du startede, hvor at det kan man sige med, nu snakker du om det her eksempel med, nu kan jeg ikke huske, hvor hun håndboldspiller, hvad var hun? Hende her, sportsudøveren, du startede med helt tilbage. Altså, hvor mærker du, kan man sige, at der er, kan man sige, at stadigvæk er ligheder, og hvordan føler du sådan, det brænder anderledes?
Tidligere så har det været mere sådan et spørgsmål om at blive ved med at øse benzin på bålet. Fordi at ilden, den brænder så kraftigt, når man starter. Ikke? Man har en ambition, man har nogle ting, man gerne vil nå, man har en hel masse mål. Så der skal man bare blive ved med at arbejde, og du skal blive ved med at putte benzin på bålet, sådan at du kan holde kadencen kørende. Ikke? Det risikerer man så også at brænde sig lidt på et eller andet tidspunkt. Det er jo der, folk de går ned med stress, og jeg fik et rap over nallerne tilbage i 19, hvor jeg havde nogle søvnløse nætter og noget hjertebank og nogle forskellige ting, hvor jeg nåede at fange den, inden at jeg gik ned, ikke? Og derefter så fandt jeg ud af, at det var egentlig ikke, altså, det er fedt at arbejde, men det er også fedt at lave andre ting. Ja. Så ilden, den brænder stadigvæk, men den er mere jævn. Ja. Altså nu er den blå flamme i brændeovnen med inde på egetræskævlen, som har en rigtig god stabil brændværdi, i stedet for, at det er bare en dunk benzin hen over nogle tørre kviste, som så bare siger... Og det er jo virkelig også det, man sådan... Altså, man ser jo virkelig, at der er... Altså, det er jo en branche, hvor vi har en stor udskiftning i, altså, og det kommer man bare ikke udenom. Altså sådan, at nu sidder vi jo begge to og snakker om det efterhånden er snart 10 år siden. Altså på den måde, så selvom det næsten kan lyde fjollet, at man kan være en gammel hund, bare ved at have været i noget i omkring 10 år, fordi der er jo mange andre sådan erhverv, hvor kan man sige, 10 år ikke er nogen alder overhovedet, så ser man jo bare en kæmpe stor udskiftning i den her, kan man sige, PT-branchen. Og der tror jeg, en del af det, langt fra alt, men en del af det er nok også det der med, kan man sige, at bålet brænder bare rigtig, rigtig, rigtig hårdt for rigtig mange i det øjeblik, man kommer ind i det, men man risikerer så også, kan man sige, at bålet så også bare går hårdt ud lige pludselig, fordi at, kan man sige, at man prøver, kan man sige, at gro det meget, meget stort. Meget, meget hurtigt. Ja, fuldstændig rigtigt. Og jeg tror, til at starte med, da vi var på uddannelsen, der sagde Christoffer til os, at omkring 50% af dem, som tager sådan en PT-uddannelse, de er ude af branchen igen for et år. Og hele det første år, der arbejdede jeg i ren trods, for at det ikke skulle blive mig. Altså, det skulle jeg ikke have siddende på mig. Det er fandme ikke være en del af den statistik. Jeg skal ikke være de 50%. Det lykkedes. Det vil jeg gerne klappe mig selv på skulderen for, at så langt der er vi der kommet, at vi er stadigvæk i branchen, begge to. Altså, du har jo faktisk gjort det så godt. Du har faktisk taget hans job. Ja, det har jeg faktisk. Det er rigtigt nok. Det er skud ud til Christoffer Andersen. Legende. Men ja, altså jeg tror bare, der er et eller andet i, kan man sige, det der med, at man lærer en anden balance, kan man sige, med tiden, altså når man er sådan længere tid i det, og det er også, kan man sige, det er også vigtigt på et eller andet tidspunkt, altså kan man sige, at hvis det skal være langtidsholdbart, at finde den der gode balance i det, for jeg tror også, der er rigtig, rigtig mange, der oplever, det kan jeg i hvert fald genkende for mig selv, det er også et arbejde, man tager rigtig meget med sig hjem, fordi det er så personligt, som det er, og kan man sige, når ilden brænder så hårdt, som den gør, og man har lyst til at gøre den der kæmpe forskel der, så kan det altså virkelig være altså, så kommer man endnu mere til at tage det med hjem. Og der er der sådan ligesom en proces i at lære det der med, kan man sige, at håndtere det som et arbejde frem for en passion. Fordi det er jo det ofte starter med for rigtig mange, og det er også det, vi kan se for folk, der starter på vores uddannelse. Det er jo, kan man sige, det er jo ikke ønsket om, kan man sige, måske indirekte er det et ønske om at finde en ny karrierevej, men det er jo i høj grad, kan man sige, et spørgsmål om at, kan man sige, eftersøge den her passion, man kommer med, og prøve at dyrke den sådan mere. Men ja, det er fuldstændig rigtigt. Altså, man skal jo finde en balance i passionen, og så også i alt det, der er udenom. Og det er også en af mine store anker for folk, der gerne vil være personlige trænere, det handler ikke kun om periodisering og store overarm. Det handler også om alt det, der ligger rundt om. I hvert fald, hvis det her det er noget, som du har tænkt, at du skal leve af på lang sigt. Ja. Ja, der er jo langt mere i det, end bare det træningsindholdsmæssige, som vi jo også har snakket om i andre afsnit, som vi jo også blandt andet var inde på, kan man sige, i det afsnit, hvor vi snakkede den anden vej rundt mellem os. Ja, og det er jo bare vigtigt også. Altså, det er jo ikke fordi, at det træningsfaglige ikke er vigtigt, men når du har styr på det, så skal du så også have styr på alt det andet. Ja, lige præcis, og det vender jo lidt tilbage til pointen om det der med, kan man sige, når du har specialiseret dig i, kan man sige, det træningsindholdsmæssige, så kan man sige, så giver det dig overskud eller rum til, kan man sige, at kigge ud over og forstå alle mulige andre perspektiver af det, kan man sige, at være en træner, som ikke bare, kan man sige, er
kan man sige, at kunne sige 4 gange 10 i den her øvelse, det vil gå godt sammen med det og det og det, men at kan man sige, der også er alle mulige sådan andre perspektiver i det, og det er jo virkelig også det, der kan være en stor opgave at lære. Sådan, fordi altså, som vi også har snakket om sådan tidligere, altså, vi kan altid lære folk sæt og reps og øvelser og så videre, men der er, kan man sige, en helt anden kundskab i det der med at lære at lave gode forløb. Altså, og det... Ja, og som jeg startede min karriere med, det der med at lære og levere en god service. Ja. Altså, og have kundekontakt og sådan nogle forskellige ting. Ja. Det er mindst lige så vigtigt for det der med at få succes som personlig træner, fordi vi plejer altid at sige til folk på uddannelserne, du kan godt blive personlig træner, men du kan ikke arbejde som personlig træner, hvis ikke du kan sælge. Ja. Hvis ikke at folk de har lyst til at arbejde sammen med dig, og du kan levere et produkt, som de gerne vil have, eller som de har brug for, så er det ligegyldigt, hvor god du er på papiret, og hvor god du er rent teoretisk. Du bliver nødt til at kunne de andre ting også, hvis du skal have langvarig succes. Ja, og kan man sige, langtidsholdbart kan man sige, karrieremæssigt liv i branchen. Og igen, hvis du sælger produktet for billigt, så skal du arbejde mere, og så brænder du hurtigere ud. Mm. Sandsynligt. Ja. Jeg vil hellere arbejde mindre for mere. Ja. Helt personligt. Så hvis vi lige skal sådan runde af her til sidst, har du så sådan, altså hvis vi nu for eksempel skulle give tre ting videre til folk, der sådan måske enten overvejer at tage ud på den her rejse, eller skal til at starte deres rejse, eller måske er lidt midt i den, hvad skulle det så være? Rent fagligt, bliv en god generalist. Altså udfyld der, hvor du har huller. Så hvis du er god til styrketræning og styrkeløft og sådan nogle ting, så læs lidt om konditionstræning, læs lidt om kost, læs lidt om vane- og adfærdsændringer, og udfylde nogle af de huller der, før du dykker for meget ned i en specifik ting, hvis du lige er startet, ikke? Mm. Personligt, så vil det godt råd være at finde ud af, hvad du gerne vil, og så gå efter det. Altså, tag lidt chancer, mens du har muligheden for det. Og ellers så læg dig en plan for, hvordan du kommer fra A til B. Så hvis du gerne vil til USA og arbejde, jamen så hvordan kan jeg gøre det? Er jeg et sted i livet, hvor jeg bare kan hive 6 måneder ud af kalenderen, og ikke behøver at have indkomst? Mm. Jamen så go for it, fordi det er en mulighed, som du ikke sikkert, du får igen. Hvis du er et andet sted i livet, så find ud af, hvordan kan jeg komme til USA og arbejde? Skal jeg ændre mit job? Skal jeg lægge min forretning om til at være online eller noget andet? Ikke? Så find ud af, hvad det er, du gerne vil, og så giv den en skalle for at nå dig til. Ja. Og så ved jeg sgu ikke, om der skulle være en tredje. Har du noget, som vi sådan kan opsummere for det, vi har snakket om? Jeg lød lidt tør nu. Ja, nu har jeg den tredje. Mm. Det er også noget, som vi siger til vores studerende i forhold til vores klienter. De skal gerne have et mål og nogle delmål. Ja. En ting, som kommunisterne de havde rimelig god succes med, det var det her med at lave 5-årsplaner. Så de satte sig et mål for, at inden for de næste 5 år, så skal vi nå herfra og hertil. Og det ville jeg også gøre, hvis jeg var ny. Hvis jeg satte mig ned, og jeg tænkte over, jamen, hvad er det, jeg gerne vil i livet? Hvad er det, jeg gerne vil som personlig træner? Om 5 år, hvor vil jeg så gerne være henne? Mm. Og så backtracke derfra. Ja. Det kan godt være, at tidshorisonten så er længere, hvis nu at det er 10 år til, at jeg skal have 3 træningscentre et eller andet sted. Ja. Så sige, jamen, hvis jeg skal herhen om 10 år, hvor skal jeg så være om 5 år? Hvor skal jeg så være om 3 år? Hvor skal jeg så være om 1 år? Hvor skal jeg så være om 3 måneder? Ja. Hvad kan jeg gøre i morgen, for at give mig det rigtige udgangspunkt for at komme videre, ikke? Ja. Så det her med at få lavet et mål, og få lavet nogle delmål. Og det betyder jo så ikke, at man sige, at det så ikke er en succes, hvis det ikke, kan man sige, at den rejse, det ender med at følge. Nej. Men at man ligesom har et eller andet, kan man sige, sådan, at køre efter. Ja, du skal have en plan, Mm. hvor du vil hen. Og der kan det være rart at sætte nogle tidshorisonter på, ellers så bliver det for uhåndgribeligt. Ja, og så kan man jo altid, kan man sige, divergere fra den plan, fordi der er også rigtig meget, kan man sige, der er jo alle mulige sådan, ting, der kan opstå, og der er alt mulig læring sådan, altså, at få på den der rejse, men det der med sådan at måske prøve at gøre sig nogle idéer om, hvad kunne jeg rent faktisk godt tænke mig med det her, hvor kunne jeg godt tænke mig at komme hen, hvordan arbejder jeg rent faktisk for det. Præcis.
Ja. Lige præcis. Jamen, lad det være ordene herfra, og så siger jeg tusind tak til Martin, fordi at han ville være med i sin egen podcast. Yes, selv tak. Og så lyttes vi ved en anden dag. Du har lyttet til podcasten Træner, en podcast af trænere for trænere.